Uendelighed, derpå man kender, at man er den dens ender. Se, det var et lille digt, skrevet af forfatteren og kunstneren Piet Hein, som i en årrække omkring 1930 og 40 så skrev han en række digte om livets muntre og filosofiske sider, og disse digte kaldte han grug, og det er faktisk en sammentrækning af grin og gråd, og så ved vi da eller grin og suk, og så ved vi jo så lidt om hvad det hele drejer sig om. Og Piet Hein, han har så skrevet også mange grugs om matematik, og der er også nogen der handler om uendelighed. Vi startede med et. Han har også et lille grug om symbolet for uendelig, som man normalt kalder et otte-tal der ligger ned, men lad os lige høre hvad pithegn siger om det. Det tegn, som betegner uendelighed, skal være et 8-tal liggende ned. Måske er et 8-tal tværtimod netop et uendelighedstegn, som har rejst sig op. Og symbolet for uendelig, et 8 -tal, der ligger ned, lad os sige det, det kan man også argumentere godt for, at det nok er. Det blev første gang introduceret i matematik af den engelske matematiker John Wallace i 1655. Evigt og uendeligt. Det tænkende menneske Homo sapiens har jo til alle tider været optaget af spørgsmålet om universets opståen og udvikling, og om livets begyndelse og afslutning. Har universet altid eksisteret, og vil det eksistere til evig tid? Er der et evigt liv efter døden, er universet begrænset, eller udstrækker det sig i det uendelige? Findes der et udeligt materielt element, eller kan vi fortsætte med at dele i det uendelige? Evigt og uendeligt, det udtrykker begge dele det samme, nemlig der er ingen grænser. Evigt, det er mest knyttet til tid, og uendeligt, det kan man både bruge på størrelser og på tid, så derfor taler vi om uendeligt på nu af. Men hvad uendeligt er, eller skal vi være, det er et dybtliggende filosofisk problem, som har optaget de største tænkere i menneskehedens historie. Og som et filosofisk problem og et teologisk problem, der er begrebet uendelig stadig genstand for diskussion. Nu vil jeg så tage en rundtur i, hvad uendelig er for noget, og vi starter ud med at se på, hvordan begrebet opstod i den græske filosofi. Og derfor vil vi her starte med nogle paradoxer, nogle tilsyneladende indbyrdes modstridende ting. Men for at man kan forstå, at det ikke bare er det rene pjat, så skal vi lige lægge det kort an til et vigtigt begreb i hele tilværelsen i virkeligheden. Hvad er eksistens? Og det var der en græsk filosof, Parmenides, som omkring 540 vores tidsregning, tænkte over, hvad er eksistens? og for at kunne finde ud af det så delte han verden ind i det værende og det ikke-værende og så sagde han til sig selv okay hvis der skal ske nogen ændring eller forandring i det så må det jo være fordi noget værende bliver ikke-værende eller noget ikke-værende bliver værende og det kan jo ikke være rigtigt så derfor må han sige at det værende er permanent det er for evigt, og det er uforanderligt. Og når vi så til sydenlande udenfor ser, at der sker en masse forandringer, så er det jo selvfølgelig, fordi sanseverdenen er en illusion. Nå, det kom han selvfølgelig i klammeri med en del andre filosofer om det. Men heldigvis så havde han en rigtig dygtig elev, der hed Senon fra Elea, og han lavede så nogle paradoxer, som skulle illustrere, at den store mester der, på Parmenides, måske havde ret. Og en af de ting, som seneren diskede op med, det er, at bevægelse er umulig. For han siger, at hvis man nu skal bevæge sig fra et punkt til et andet punkt, så skal man jo først bevæge sig halvvejen, og før det en fjerdedel af vejen, og før det en ottende del, og før det en sekstende del, og før det en to og del osv. Hov, vi kommer ind i en uendelig proces. Vi kommer ganske enkelt aldrig i gang. Så var der et andet paradoks, som nok er mere kendt, og det er nemlig paradokset om Achilleus og skildpadden. Achilleus, det var jo antikens hurtigste løber. Så han må da nok kunne løbe om kap med en skildpadde og slå den lille skildpadde. Og han er ædel nok, så skildpadden får et forspring. Og så starter vi. Achilles løber hen, hvor skildpadden var, da vi startede, men så har den luntet lidt længere frem. Så løber Achilles derhen, men så har den igen bevæget sig lidt længere frem. Og så løber Achilles derhen, og så har den også, og så videre og så videre han får aldrig nogensinde fanget den der skildpadde. Så kort og godt, det var jo rigtigt nok, hvad Parmenides sagde, sanseverdenen er en illusion. Så kan man spørge, hvad var der så, der lige gik galt her? Og det, der gik galt for dem, det var, at de gamle grækere simpelthen ikke kunne forstå, hvad en sum af uendelig mange størrelser var. Det fattede de ikke, og hvad de jo ikke fattede, og det vil man senere hen komme til at høre om, at det var nok øh, godt og klart hvorfor de ikke forstod det. De forstod simpelthen ikke at sådan en uendelig sum godt kunne gå hen og blive et endeligt tal, 27 for eksempel. Og øh, vi kan se på det her i praksis, hvordan vi kunne gøre. Så jeg har medbragt sådan et metermål her, og øh, nu skal I se, så tager jeg min lille saks. Det kan jeg jo se, den er en den her størrelse. Og nu klipper jeg så lige en halv af. Det er der. Ding. Og så klipper jeg halvdelen af det her fra. Det vil sige, nu klipper jeg en fjerdedel fra. Og så klipper jeg halvdelen af det fra. Det er en ottende del. Og så klipper jeg halvdelen af det fra. Det er en 16 del. Og så i princippet kan jeg jo bare blive ved og ved og ved at klippe over og det kan jeg jo godt se, at det kommer så faktisk til at svare til, at jeg har lavet den sum af tal her en halv plus en kvart plus en ottende del plus en sjeseende del og så videre derud For eksempel n kunne være 27 i det 27. tid, så får jeg en divideret med to gange med sig selv 27 gange. Så en sådan formel sum, det kalder man faktisk i matematik for en uendelig række, og de enkelte størrelser, dem kalder man led, så det er en uendelig række af led. Og det er jo klart, det kunne vi jo se, den her samme klipning, eller fraklipning, jeg gjorde her. Ja, det, vi startede med en og klippede en halv fra, og en kvart, og så videre. Så det er helt klart, hvis der skal være nogen mening i den der sum, så må summen selvfølgelig være en. Det sjove er jo selvfølgelig, når vi klipper her, så bliver det aldrig nogensinde en. Vi står til sidst tilbage med en lille stump, og er i øvrigt her så en fantastisk lille ting. Til sidst kan vi jo ikke komme til at klippe, og det er faktisk rigtigt. Der er ingen, der i dag ved, om vi faktisk kan foretage det sidste klip. Der er ingen, der ved, om der eksisterer et udeligt element. Men op i matematikkens fantastiske verden, der er der ingen problem med at dele på midten og dele på midten og dele på midten. Det kan vi gøre lige så meget, vi vil. Så det er faktisk lidt sjovt, at der er den forskel på matematikkens fantasiverden, eller eventyrverden, vi underlige verden, hvad du vil, og så den fysiske verden som en stang. Heroppe ved stangen, den sidder som et model heroppe i hovedet, der kan vi bare simpelthen dele, som vi vil. Hernede, der aner vi det ikke. Det synes jeg faktisk selv er øh, ret spændende. En dag holdt en forelæsning om det her, så blev jeg simpelthen pludselig stod der og opdagede, at øh, der var den der forskel mellem matematikkens Øh, i vidunderlige univers, hvor man kunne simpelthen lave alt muligt, og så den fysiske verden, som er ufuldstændig, hvor man ikke rigtig ved det hele. Så det er jo så også spændende i sig selv. Nå, men den sum, jeg har skrevet op her, den kan vi også skrive, det kan vi se hernede, øh, som sådan et sumtegn, og der indgår så også det berømte uendelige for oven, og så kan vi se, som den kører bare af. Nå, Uh, nu vil vi så prøve at se på hvordan den her række kan hjælpe os til at løse Senors paradoxer. Jo, for det første, hvis altså, hvis man skal bevæge sig fra et punkt til et andet, så skal man først bevæge sig halvvejen og så en fjerdedel af vejen og så en ottendedel og så videre. Og uh, sagen er, at så bliver der jo lagt begrænsninger på den tid man har til at bevæge sig, fordi det tager lad os bare sige, en halv minut og løbe det første stykke, og så et kvart minut, og så et ottende del. Og nu ved vi jo, at det summer op til en. Så der er simpelthen lagt begrænsninger på, så det er derfor, vi får ikke lov til at bevæge os lige så lang tid, der er nødvendigt. Vi kommer hele tiden bare lige hen og snuse til punktet. Vi kommer tættere på der på, men vi når aldrig derhen. Så, så har vi klart det. Så er der og skildpadden. Ja, nu kan vi så sige, lad os bare sige, det er sådan en stor havskildpadde, og lad os bare sige, at der løber dobbelt så hurtigt som øh, den der skildpadde, hvis han løber 27 gange så hurtigt, så er der skal kan vi gøre noget tilsvarende. Men nu siger vi bare, at han løber dobbelt så hurtigt. Okay, så har jeg stillet op her, vi kan se, at killehus det ligner godt nok ikke er men lad os bare sige, at det er sådan en ung mand her af ikke? Og han står og kigger hen på skildpadden. Og nu kigger jeg så lige på det dobbelte af afstanden. Og nu starter vi så, og Kildavs tøffer hen til skildpanden. Den har så tøffet videre, og nå, så må jeg derhen, så der. Og så er den tøffet videre og tøffet videre. Men øh, ja, hvad er det så galt med det? Jo, Akilæus får simpelthen ikke lov til at løbe lige så meget, han har, altså, lige så lang tid, han har lyst til. Han kommer hele tiden lige til at mangle et splitsekund i at komme derhen. Så øh, dermed har vi også set, at nu har vi matematisk løst det paradoks. Det var vi jo glade for. Nu er vi blevet helt vildt fascineret af sådan nogle ting som uendelige summer af små størrelser. Og nu viser jeg en anden øh, sum af uendelige små størrelser. Det er den såkaldte harmoniske række. 1 plus en halv, plus en tredjedel, plus en fjerdedel, plus, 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 plus en tusindedel, plus en nullermand derude til allersidst. Hjælp! det kan da ikke. De må da have en eller anden størrelse. Det kan da ikke blive særlig stort, det her. Til sidst er det jo bare en fantasilion til del, man lægger til derude. Der er jo ikke noget derude. Det, det må, blive, øh, det må simpelthen blive endeligt. Nå, sagen er, at det kan blive lige så stort, som man overhovedet ønsker sig. Hvis man summerer de store end første tal, det kunne være 300, så summerer vi op til 1, det med 300, så summerer vi det, så den sum der, når tal vi sætter ind her, store end bliver større og større, så vokser det ud over alle grænser. Så det kan jeg faktisk vise for jer, at det forholder sig sådan. Nu skal I nemlig se her. I den der række, der går jeg hen til ledet med k, der er bestemt af k, 27 for eksempel. Derefter så starter jeg med 1 divideret med k plus 1, det vil altså sige, i det her tilfælde 28, og så kører jeg videre frem til 1 divideret med k plus k, og det er jo 2k, så har jeg de her. Nu ved alle jo, at en bryg, den bliver mindre, når nævneren bliver større. Så de her brygger, der står foran, er alle sammen større end eller lige med 1 divideret med 2k. Så nu kan jeg skrive større end eller lige med tegnet her, 1 k plus 1 større end 1 divideret med 2k, og så videre hele vejen hen til 1 divideret med 2k. 2k er jo k plus k, så her har jeg 1, 2 op til k led, så der står k gange 1 divideret med 2k, og k gange 1 divideret med 2k, det kan vi gøre alle sammen klar. Det er en halv. Nå, da, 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 da. Nu starter vi så i den harmoniske række foran. Først tager vi et lille stykke, som er større end halv. Det kan vi jo gøre, det har vi vist. Derefter så går vi frem igen, så vi får et andet stykke, der er større end en halv. Og så et tredje og fjerde, så vi kan dele den harmoniske række, kan vi simpelthen dele op i stykker, som alle sammen er større end, lige med en halv. Og jamen, når jeg tager strækkeligt mange gange en halv, så kan det blive lige så stort, som jeg vil. Hallo mand, det er rigtigt nok. Den der række vokser ud over alle grænser. Øh, den kan blive lige så stor, man vil. Oh, det her, det gav et rigtig stort indtryk på mig, da jeg første gang så det her bevis. Jeg synes simpelthen, det var da jo helt fantastisk. Derefter, så begyndte jeg at kigge på andre rækker. Og så er der faktisk en meget spændende række, der hedder den alternerende harmoniske række. I kan godt se, at det eneste er, at man bytter bare om på fortegnene, så en minus en halv plus en tredjedel minus en fjerdedel, så fortegnene alternerer og veksler. Og I kan godt se, at det er alle dem med de lige bogstaver, der er der minus foran, og alle dem øh, med de ulige, der er der simpelthen øh, plus foran. Og nu kommer så det spændende. Den række der, der kan man bytte om på rækkefølgen, hvor i man summerer, så man kan få det til at blive hvad som helst. Så hvis jeg bare i øvrigt gør det der, Lægger det sammen lige præcis, som det står der, så kan jeg godt fortælle, så får man faktisk logaritmen til 2. Men lad det nu ligge, det er en sjov ting at vide. Men hvis jeg bytter om på ledende jeg 1 minus en fjerdedel, minus en halv, plus 1 divideret med 300, jeg bytter om på det, så kan jeg simpelthen få det til at blive lige præcis, hvad jeg ønsker mig. Hvis jeg ønsker mig, at det skal blive 399, så kan jeg få det til at blive 399. Og øh, det var så en tysk matematiker, er Klee, som fandt ud af det her i 1837. Så det er ikke så lang tid siden i matematikkens historie. Nu skal jeg lige fortælle, hvorfor jeg kan bytte om på det. Jo, enhver, der sidder heroppe, vil forstå, hvad jeg mener med positiv rækken. Det er, at jeg tager bare en plus en tredjedel plus en femtedel og så videre af. Og når vi nu lige så før, at den harmoniske række, den vokser ud over alle grænser, så tror jeg godt, man kan se, at positiv rækken, den må også vokse ud over alle grænser. Det er en lille opgave, der er ved forelæsninger, der er jo opgaver, den kunne man selv gå hjem og sidde og spekulere over. Det er faktisk ikke umuligt at vise det. Så positiv rækken vokser ud over alle grænser. Negativ rækken, minus en halv, minus en kvart, jamen så kan vi jo godt se, den svarer jo også meget tæt til den harmoniske række, bare med modsat fortegn, så den aftager ud over alle grænser. Og med den ting forstået, så skal I bare se her. Jeg ønsker, at summen, siger 0, ligger sådan et sted hernede. Og så skal jeg være blive 327. Det ligger herop. Så tager jeg min positive række brup, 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 og hælder på med led, lige til jeg kommer over 327. Så tager jeg fat i negativ rækken og hælder på, så jeg lige kommer under så fat i den positive række fra, hvor jeg slap før, fylder på, så jeg lige kommer over, så er jeg i gang med den negative, så jeg lige kommer under, og så fortsætter jeg på den måde, så, så kan I godt se, at det, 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 led, der står længst ud, det går mod 0, så svinger jeg mig ind lige præcis omkring 327, tror jeg det var, jeg sagde. Altså har vi nu fået den der omorden, så det bliver 327. Det er virkelig fascinerende, og det bliver endnu mere fascinerende, når jeg fortæller jer, at det der faktisk er populariseret i et berømt eventyr, som vi formentlig alle sammen kan huske, Alice i Eventyrland, som var skrevet af forfatteren Louis Carroll i 1865. Uh, nu vil I få at vide, at Louis Carroll var faktisk en Oxford-matematiker, Charles Ludwig Dodson, så uh, det kan vi måske forklare lidt af det her. Men nu fortæller øh, i alles i eventyrland, der er alles i en eller anden episode blevet 7 cm høj. Det er hun ikke så glad for. Så kommer hun senere i en episode frem til en paddehat ovenpå, der sidder der en om. Så siger hun til kålormen, at kan jeg ikke blive større? Og så siger om jo, nu skal du se, jeg sidder her på en paddehat, den har den fantastiske egenskab: hvis du spiser af den ene side, så bliver du større. Spiser du den anden side, så bliver du mindre. Nå, og så forsvinder den. Så tænker Alice: Det var sådan en rund paddehat. Hvad er den ene side på en rund ting? Det er jo selvfølgelig noget sludder. men til sidst så siger hun: Nå, Jeg må lave en beslutning. Bregger hun et stykke af den ene side, og over for det tager hun så et stykke af den anden side. Så tager hun fat i det stykke, biser i det. Så rammer hendes hage ned i fødderne, så hun bliver et mindre. Uh, det var ikke så godt. Spiser hun det andet, uh, så vokser hun op, så bliver hun højere end skovens træer. Og så siger hun, hold da op, det var da sjovt det her. Så lidt af den, hvor vi bliver mindre, hvis det var herovre, så kommer jeg lidt ned igen. Og så, nå, ja, så det. spiser jeg her, af den, hvor man bliver større, så bliver jeg større. Og så leger hun med det et stykke tid, og så opdager hun jo ved at spise sådan ganske forsigtigt, Dels af den, hvor man bliver større, og den, hvor man bliver mindre, så kan hun svinge sig ind til at få lige nøjagtigt den størrelse, hun vil have. Og hun ender selvfølgelig med, at hun vil have den størrelse, hun øh, plejede at have. Så det kan vi godt se, at den side, der hvor man vokser, det svarer til positiv rækken, hvor man vokser over alle grænser. Og der, hvor man bliver mindre, det svarer til negativ rækken. Og øh, Charles Ludwig Dodson, som var det rigtige navn for. Louis Karel, han var matematiker, og han havde lige hørt om det her fantastiske resultat i 1837, så i 1865 skriver han det på en måde, så jeg vil mene at de fleste mennesker kan følge med i hvad pokker der skete, og det er faktisk lidt af en bedrift det her. Nå, men øh, det var jo meget sjovt, så det viste sig faktisk at den engelske dronning Victoria, hun blev utrolig fascineret af den her historie. Så hun sagde til sine folk, send Bud efter alt, hvad den mand har lavet. Og så kom der sådan en stor kasse, og den var fyldt med matematiske afhandlinger. Og måske, på nær Og så måske er det en af de der lejligheder, dronning Victoria er jo berømt for at skulle have sagt, we are not amused. Måske var det en af de der tilfælde, hvor hun sagde, hun ikke var mor sig. Vi kan lige kort så til sidst her se lidt, på rækker som summer. Hvad pokker var det, der gik galt i alt det her? Jo, det var, at man bare regnede løs med sådan nogle uendelige summer, som om det var endelige summer. Og vi kan godt lige illustrere, hvad der kan ske ved at gøre det sådan helt ukritisk. Her kigger jeg på rækken 1 minus 1 plus 1 minus 1 plus 1 minus 1 plus 1 så kommer der en person ind og siger, at den kan jeg sørge, man da godt finde summen af, for nu skal I bare se, jeg sætter lige parentes om 1 minus 1, det er jo 0, og så kommer der 1 minus 1 igen, det er også 0, og 1 minus 1, det er 0, så er god, den der række har øh, 0. Så kommer der en anden ind og siger, nej, jeg synes, vi skal sætte parenteser på en anden måde, jeg har lyst til at bare starte med 1 alene, så minus 1 plus 1, øh, sammen minus 1, plus en og så videre derudad, og nu kan du bare se, så er summen 1. Wow, så hvem har nu ret? Ja, den store øh, matematiker Euler, han øh, sagde omkring 1730, ved I hvad venner, færdig arbejde, den der række, den har summen en halv. Og det var ikke fordi, han bare øh, sagde to gennemsnit mellem 0 og en halv, han havde nogle grunde til det nemlig noget med rækker, hvor han brugt minus 1 som koefficient, men lad det nu ligge. Herover der har jeg lavet et lille regnestykke, som øjler. jeg ved ikke, om man har gjort det, han kunne sagtens have gjort det, han har lavet tilsvarende ting i hvert fald. Lad os sige, at den række derop, den har summen S, så skriver vi den ud. Nedenunder, der skriver vi bare S en gang til, og så skal vi lægge S plus S sammen, vi sætter en streg, og så kan vi jo godt se, at minus 1, går sammen med det en derovre. En minus en, minus en, en. Bum, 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 bum. De går bare ud med hinanden, og summen af de der to ting, det bliver så en. Og når to s det er det jo det, der er talt om, når to s er en, så er s lige med en halv ergo sum, du, bum. Den der række, den har faktisk øh, summen en halv. Det hele er bare noget for bistret sluder. Det bliver man først klar over præcis cirka 1820, hvad den franske matematiker Louis Augustin Cauchy faktisk fandt ud af, at der var noget med de her rækker. Der var nogen, der var konvergente, nogen, hvor der blev en sum, og der var nogen, der var divergente, nogen, hvor der ikke blev en sum. Og den der række, den var i høj grad divergent. Så var det valg forbi. Og se, nu er det så sådan, at rækker, nu har jeg fortalt jer det, hvordan de kom frem og uendelighedstegn og så videre, og der var øh, besvær med dette uendelighedstegn, hvor pokker det skulle betyde. Så skal man jo ikke bare tro, at, at uendelige rækker er sådan det rene pjat, og noget man bare render og leger med. Uendelige rækker er en helt fantastisk vigtig disciplin i det, der hedder anvendt matematik. Og det indgår i alle studier, i ingeniørstudier, øh, sådan det er noget, der kommer anden år eller sådan noget, der hører man om uendelige rækker. Og det er over hele verden. Og det er simpelthen fordi, ved hjælp af uendelige rækker, kan man for eksempel tilnærme funktioner med polynomier. Altså et polynomium, det er sådan noget som 7 plus x plus 14x i anden, og så videre det er et polynomium. Og en vilkårlig funktion, man har, den kan man tilnærme med sådan nogle øh, polynomier, hvor, hvor, og, og, hvor vi så bare øh, går ud og laver det om til uendelige rækker. Det hedder talerpolynomier. Det er helt vildt vigtigt, når man skal tilnærme ting og sager. Så er der også noget med, at hvis man har en periodisk fænomen, så kan man op, det er noget, der svinger periodisk, så kan man løse det op i rene svingninger ved hjælp af nogle funktioner, som I måske har hørt om. der hedder cosinus og sinus. Og det var Fourier, der lavede det her at det kan man gøre, og det her fourier -række teori. og stort set, nej, det er jo selvfølgelig ikke rigtigt, men rigtig mange ting bygger på, at man laver uendelige rækker. Så derfor er det et vigtigt øh, fænomen, og I kunne se her, at det er noget, man har tænkt på næsten så lang tid, som man kunne tænke, og det voldt store kvaler. Og hele uendelighedsbegrebet blev sådan set først matematisk afklaret omkring 1900. Og på det tidspunkt fandt man ud af, at ikke bare var der noget, der var uendeligt i form af, at det kunne tælles ligesom talrækken 1, 2, 3, 4, der var noget, der var endnu større uendeligt. For eksempel hvis man tager alle punkterne på en tallinje, så har det kontinuums kardinalitet, kontinuums størrelse, siger man. Og det er også uendeligt. Og den grad af uendelighed er faktisk effektivt meget større end det tællelige. Så der er mange grader af uendelighed, og man kan frem stille som et spørgsmål, er der noget, der ligger imellem det tællige og så kontinuum? Og sagen er, at det ved man ikke. Man kan få præcis det svar, man ønsker. Det er en af de ting, som hverken kan bevises eller modbevises i matematik, og det hedder så kontinuumhypotesen. Og med det, nu har jeg sagt nogle fremmede ord, som man kan bruge i hvert fald til noget, så vil jeg sige mange tak, fordi I kom og lyttede på det.